Mark Pedersen skiftede i sommer fra FC Fredericia til Superliga-klubben Sønderjyske, men det er ikke kun klubben, der er ny for Vejle-drengen. Klubskiftet har også medført, at 26-årige Pedersen nu spiller en ny position som højre bak. De første par kampe, der følte jeg mig ikke super tilpas derude. Men jeg er så glad for, at jeg har fået nogle kampe og fået lov til at bevise, at jeg godt kunne udvikle mig derude. Og som det ser ud lige nu, får jeg i hvert fald ros for det, jeg leverer, og det er det, jeg arbejder på, at jeg skal få hver gang. Jeg har altid været midterforsvar, altid været stærk i duel og ja, god i luften og sådan noget. Og man kan sige, at Sønderjyske ville aldrig rigtig haft en højre bak, der var lille og bedst fremad. Så nede i Sønderjyske, der er en fin højre bak lige nu, tror jeg. Den tidligere Vejle og Fredericia-spiller skiftede til Sønderjyske i troen om, at han skulle spille midtstopper. Men manglen på en højre bak hos Haderslev-klubben gjorde, at Mark Pedersen blev testet på positionen. Forklaringen var vel egentlig til at starte med, at vi ikke havde nogen højre bak, og vi havde en forfærdelig masse midtstopper. Og så prøvede vi Mark på højre bak, og det har han egentlig, som kampen er skridt frem, løst rigtig, rigtig godt, og blev bedre og bedre for hver kamp. Hænger også sammen med, at nu Mark kom i en fysisk forfatning, der gør, at han kan spille Superliga fodbold. Mark havde været skadet meget, da han kom til, og havde et fysisk efterslag fra tiden i Fredericia. Men jeg vil sige, her den sidste 3-4 uger, der er Mark kommet op i den fysik, det kræver at spille Superliga, og har gjort det godt på højre bak. Lige nu er der ikke nogen højre bak, så jeg er vel det bedste bud på det lige nu, også efter at Kløve blev skadet. Så lige nu der går jeg ud fra, at han ser mig som højre bak. Men er Mark Pedersen midtstopper eller højre bak? Mark er stadigvæk midtstopper og højre bak. Vi vil gerne have fleksible spillere, vi har ikke så mange, så det er vigtigt, at dem vi har, de kan dække nogle pladser, og det er jo en fordel for Mark, han både kan være spillet til højre bak og som stopper, og han har også spillet begge dele for os, men mest højre bak. Selvom Mark Pedersen har spillet midtstopper i stort set hele sin karriere, så nyder han i øjeblikket tilværelsen på bakpositionen. Jeg synes, det er sjovt at spille højre bak lige nu, også fordi at jeg føler, at der er fremgang for mig selv, og jeg føler, at holdet spiller godt, så synes jeg, det er fint. Så hvis jeg holder niveauet og bliver bedt om at spille på højre bak resten af sæsonen, så gør jeg også det.